Nu skal vi faktisk lege lidt. Fri leg. Leg, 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 leg. Yeah, leg er det bedste! Nå, har I nogensinde prøvet at lege? Varme kartoffel? Nej. Okay, så skal vi lige komme herover. Hvad er det varme kartoffel til? Så skal vi lege. Det her, det er en varm kartoffel. Så det vil sige, at når jeg kaster den over til Uima, så siger du, og så kaster du den videre hurtigt, fordi den simpelthen er så varm. Ja. Er du klar? Ja. Så prøver jeg lige at gøre sådan her. Kast den ud. Kast den videre. Skynd dig sammen op og kast den videre. Stikbold mod mig? Ja, vi laver stikbold mod vores.
Nej, det er altså en god idé. Nej, fordi vi kan ikke spille stikbold herinde, så går tingene i stykker. Nå. Du skal også huske det, det vi leger. Nej, du er død, fordi han gribte dig. Nej, nej. Det er ikke stikbold. Nu skal man bare sætte to armbøjninger. Ja. Så skal man tage to armbøjninger, når man bliver ramt. Så når man kaster, så når man bliver ramt, så skal man tage to armbøjninger. Du kan ramme, du skal lave to armbøjninger. Så er vi skide! Jeg må ikke skide på dem, der ligger ned! Så får man ikke brækket! Det kan være en brækket! No!